Hej alle jer derude. Hej. Hvem er dræben? Nej, men jeg kan ikke... Ja, vi er klar nu. Hej alle sammen derude. Godt at se jer. Vi vil fortælle lidt om, hvorfor vi glæder os så meget til den store brømmedag den 16. oktober. Ved vi ikke det, Frederik? Jo, det ved vi. Der er rigtig mange aktiviteter, så det skal I glæde jer til. Vi har blandt andet noget FIFA 15, som vi benytter os rigtig meget af. Vores hold hænger lidt efter i øjeblikket, men... Ja, men jeg synes også, jeg er blevet bedre til det, i stedet for 14'eren. Det var ikke lige mig. Så jeg er blevet bedre. Hvad er der mere på programmet, Frederik? Jamen, så er der en rundvisning. Rigtigt. Og så ude på banen er der en masse forskellige ting, som en oppustet fodboldbane. Ja, og en lille pandabane, hvor vi kan træne tunneller og tricks. Og så er der, du kan måle din skudstyrke, og du kan spille fodboldtennis og fodboldkrokket. Og ja, har du flere ting? Det er der faktisk. Så er der noget med noget placeringsevne. Og der er noget, I kan vinde, og det er noget... Og det er den her. Og her. Godt grebet. Tak. Vi glæder os rigtig meget til den her dag. Det gør vi. Vi det kvælder. Og det er sådan, at alle, der deltager, de får en billet til aftenskamp mellem Brøndbys damer og Apoel Limassol fra Cypern. Meget spændende Champions League-kamp. Det må man sige. Jeg synes, der er potentiale i de tøser der. Så er vi to. Har du glemt det? Nej, den er lige skabet. Hvis du er medlem af Brøndby Junior, så har du muligheden for at tilmelde dig en træning med os eller showkampen, som vi får lov til at spille. Rigtigt. Og hvis du ikke er medlem, så er det bare at gå ind på www.brøndby.com/junior og melde sig til. Og så får du Brøndbydagen gratis. Det er der vist ikke nogen tvivl om. Vi glæder os rigtig meget til at se jer. Det gør vi i hvert fald. Tilbage til studiet. Ciao.